Så Krum er så forvirret. Bare der ikke er noget galt. Ja. Hey, hvad nu det der? Jens, se her. En liste med arbejdsopgaver og opskrifter til jul. Har du lavet den? Nej. Se her. Her er der også en liste over alt det, jeg skal lave. Det er der nogen, der har skrevet. Det er underligt. Jeg synes, der sker lidt for mange mærkelige ting her. I høj grad. I allerhøjeste grad. Jælleklang, jælleklang. Svensson! Svensson! Nej, Svensson! Altså, du må ikke komme færdig på den måde, altså mine nerver, ikke? Har du set Nova? Nova, hvem er det? Nova, hende nissen. Der er ikke nogen nisser her. Der har været nisser oppe hos os. Hæ? Der sker mærkelige ting om natten. Mor og far tror, det er Bent. Bent? Jamen, han er her ikke. Hvor er han? Amigo og Bent, de er her ikke. Det er altså underligt. Jeg var ret sikker på, at nisserne ikke kunne finde hjem, når der var spærret i skorstenen. Men Svendsen havde jo også set noget underligt på loftet. Hej, Krumme. Hej, Yrsa. Fint vejr i dag. Hej. Skræk. Stine er rasende. Fine, Stine, Stine, fine. Du er her rigtigt, ikke? Du er en rigtig. Shh, det må ingen sige til mig. Ingen må spørge om noget, som jeg ikke kan svare på. Så skal jeg leve blandt rotter og mukken korn. Jamen, hvad med julemanden? Kan han ikke passe på dig? Julemanden har en julestemning. Han mangler breve. Breve for mange børn. Hvem skriver ikke noget brev? Krum, hvad laver du? Nå sådan. Lige her, Yrsa. Nej, vær idiot. Æv, det var ikke smart. Det er Yrsa. Hun tror ikke på julemanden. Det ved jeg da godt. Nå, hvorfor hedder du Nova? Det ved jeg ikke. Vent, Nova. Jeg vil vide noget mere om dig. Det kan godt være, at nisser ikke findes i den virkelige virkelighed. Og det kan også godt være, at jeg har for meget fantasi. Men Nova var altså ret sød. Og så skal vi have nissen her om bagved krybben med det her hø i. Og så skal vi have Maria ned og ligge i kornet. Kan vi få Maria ned over og ligge i kornet? Det er vist mukken, det korn. Prøv at se, det er helt grønt. Det går jo også i gamle dage. Så, Yrsa, er du klar? Jeg vil ikke. Hvorfor dog ikke? Hvad er der galt? Ingenting. Jeg vil bare ikke. Ej, Yrsa, hvorfor har du ikke taget kostume på? Kom nu og vær med. Vi ikke spille sammen med Krumme. Ej, hvad er det for noget vrøvl? Jeg vil slet ikke være med mere. Ej, hold nu op, altså. Hør her, vi har solgt alle billetterne til forestillingen, og I skal på skiferie, og det er et pragtfuldt stykke, jeg har skrevet. Krumme kan da bare gå væk. Altså, Krumme, hvor er Hans nu henne? Vi har ikke tid til det, pjat. Jeg vil aldrig mere følges med dig. Jeg havde aldrig troet, at Yrsa kunne blive jaloux på en nisse. Ej, altså, hold. Hvad er nu det? Luk mig ud! Ej! Ej! Hvad er det? Kan vi så få noget ro? Ej, og så luk Hans ud af skabet, Krumme! Hjælp! Luk mig ud! Det synes jeg ærligt talt også. Simon, også dig, der har snørret mine snørrebånd sammen. Er du ikke klar, hvor farligt det er? Det er ikke mig. Så kan vi så få noget ro, så sæt jer ned alle sammen nu. Jeg ved ikke, hvad der går af jer i dag. Fuldstændig skrubhamrende kullet alle sammen. Skal vi opgive det her? Det skulle være så hyggeligt, og nu er det bare besværligt. Ja, så må vi
Hans, skal du lige samle de der julemandsstil sammen? Jo. Det må vi så se i morgen. Så må jeg arbejde med staveord resten af tiden. Og så kan I lade være med at komme på skitur. Ja, det her, det er med livet som indsats. Det orker jeg ikke. Lad det være. Du skal da også aflevere. Nej, jeg skal ej. Din idiot, kom så med det. Hey, Krumme, kan du så sætte dig ned igen? Sæt, hvad er der nu galt hele tiden? Han har garanteret ikke skrevet sin stil. Må jeg ikke aflevere i morgen? Nå, det der ser jeg. Det ser da fint ud. Det... Jeg kunne lige så godt opgive og forklare det. De ville jo alligevel ikke forstå noget som helst. Det gjorde jeg ikke engang selv. Ej, se så. Vil du ikke være med, Krumme? Jo. De blev smadret gode i dag. Ja, det er også en god opskrift, der lå her. Jeg tror, det er Bens mor. Jens, har du talt med Bent om al hans renneri? Ved du hvad, de er her ikke? Svendsen har ikke set den siden i går. Og det var da underligt. Ah, se, den fungerer. Nu virker den, som den skal. Nej, du. Det er sådan, den skal. Og se, den blander. Se. Ved hvad I hører, så synes jeg, den der dej, den er fænomenal. Ja, Jens Kumborgs bagefabrik. Det, hvad søren har jeg det dig, Per? Hvad? Nej, hun er her ikke. Ja, jamen, det skal jeg nok. Ja, det, ja, farvel. Hej. Sig mig, hvad er der galt, Stine? Ikke noget. Han skal bare passe sig selv og sine piger. Mig skal han ikke gå en arm med. Stine, er du ikke lidt hård ved ham? Nej. Nå, men her. Tak. Jeg tror lige, jeg går op på loftet. Der er noget, jeg skal op og finde. Noget julepapir. Men det er da fint. Ja. Vil du med, Krumme? Ja, det vil jeg godt. Hallo? Hallo? Ja? Hvad var det? Det ved jeg ikke. Tror du, du kom fra skorstenen? Nej. Der er ikke nogen. Det er kun... Peter, Nora, er I der? Ja. Ja, hvad? Er her nogen? Hallo? Det var julemanden. Vund dog, Krumme. Vund dog. Hørte du det ikke? Stella og Nova? Ja, det er selvfølgelig ikke nok. Vi skal sende brev til julemanden. Ja. Kom nu. Kom nu, far. Ja, skynd dig lidt, far. Julemandspostkassen bliver snart tømt. Dette brev, som jeg skrev, sender jeg med stjerners fremmel mod den syvende himmel. Med vingens sus til julemandens hus. Stella og Nova, jamen Julie, hvor vil de dog være? Vær så op på loftet og begynd at lede der. De må være. Stella, Nova. Hej, ja. Stella, Nova, Stella. Stella, Nora, nej, hvor er de? De er her ikke, eller væk. Og Jule, hvor er de henne? Alle steder, eller ingen steder, men allerværst. Åh. Du ved, det skal.